Bobby, det er vores marsvin, og han har været inden for hele vinteren. Så det er ved at være tid til, at han kommer på græs. Så derfor skal vi have bygget et marsvinebur. Han er vildt. Og det her marsvinebur, det skal være indrettet sådan, at Bobby er hurtig at fange for ungerne. Så han ikke render fra sit lille hus og ud i løbegården og ind i sit hus igen. Det skal være sådan, at de hurtigt kan fange ham og sidde på kanten og nus med ham. Og når de er færdige med nus med ham, så sætter de ham ned, og så kan de lukke låget, så katten og andre rovdyr ikke får fat i ham og spiser ham. Fordi det vil ikke være så smart. Vel, lille Bobby? Nu har jeg skruet de to sider sammen, og nu skal enderne på her, og der skal to brædder på her, og så et skråt bræt, jeg laver bagefter. Der skruer jeg altså ind i den her lille læg, jeg har lagt her opad, og ikke ind i siden af brættet her, fordi så får det bedre fat. Nu har jeg sat siderne på, altså jeg har egentlig skruet hele buret sammen i virkeligheden. Men den har to brædder på den ene side og tre på den anden lange side. Og det er egentlig fordi, i tilfælde af at jeg får en dværgkanin eller noget, jamen så har jeg også mulighed for, at den kan være hernede. Så laver jeg en streg hernede, fordi det er der, hvor hellet skal starte. Det skal egentlig være lige det første stykke, og så her ud til. Og så slår jeg en streg her. Og nu skruer jeg lige her et ende på den her. Og der skal man lige være lidt forsigtig, fordi det kan altså godt smadre selve listen nu. Eller brættet. Så den skal ikke klemmes for hårdt i der. Sådan. Så er det skråbræt sat på. Nu er det sådan med det her bur, at det er jo bare en lukket kasse, sådan som det ser ud nu. Og jeg vil egentlig enormt gerne, når jeg sidder og får min morgenkaffe, kunne se Bobby gå rundt og græsse ude på græsplænen. Så jeg bliver nødt til at lave nogle vinduer. Det er dernede, hullet skal være. Og det skal være den der afstand, 10 cm. Så går jeg ned her. Så skal jeg lige, der er 10 cm fra, så skal vi herud. Det skal bare være noget, der er lige. Og så tegner jeg en streg fra de to cirkler her. De her streger skal jeg følge, så jeg skal bruge min stiksav. Men først skal jeg lige bore hul til min stiksav. Og det gør jeg sådan cirka der. Så er vinduerne til Bobbys hus skåret ud, ovale, og nu skal jeg lave lågerne. Den her del, det er den overdækkede del, der kommer der en krydsfiner på, som skal ligge her. Den skal selvfølgelig lige saves til, det gør jeg bagefter. Nu den her. Buljertråden, den maler jeg grøn, fordi at så kan man bedre se Bobby inde i sit bur. Så er tråden malet og tør, og buret er malet og tørt. Så nu skal det sidste tråd på her. Og der bruger jeg lige en hæftemaskine til at få styr på selve tråden, fordi ellers vil den godt flippe op. Men det er altså bare ikke helt nok at kunne bruge den. Man er nødt til at putte nogle kramper i,
fordi de gør det altså noget mere solidt og holder også ja, rigtig længe, kan man sige. Når det er gjort, så skal det her låg på. Og herover på den indlukkede del, der skal tagpappen så brændes på. Og som I kan se, så har jeg sat hængslerne på her, fordi tagpappen skal bukkes ned over her. Så nu bliver det rigtig sjovt med at brænde med ild og tagpap og så videre. Så det skal jeg i gang med. Så er Bobbys sommerhus færdig. Jeg har sat havehegn på hernede i bunden og voliertråd hernede, hvor han har sit lille hus. Det er selvfølgelig for at holde ubudne gæster ude, men voliertråden det er for, når jeg trækker den hen over græsset, så søger han tilflugt i sit hus, og så kommer han ikke i klemme herude i siderne. Her bagved der har jeg fået sat kæden i, så lågen ikke falder tilbage. Der kommer også beslag på og håndtag. Tagpap, og man kan sidde på siderne, og man kan fange Bobby rigtig hurtigt. Så har man et marsvin eller en dværgkanin derhjemme, så kan det her bur være en kanon løsning for at få sit marsvin ud om sommeren, og han kan gå og græsse og hygge sig. Og så er de jo faktisk ret vilde med kål. Ja, okay, nu bliver han forskrækket. Sådan.